Goddag alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave videoen for at ramme 20 subs, eller en video, hvor jeg sagde tak for 20 subs. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er jeg i gang med at varme min ovn op, for jeg skal pizza. Og i dag skal vi drikke noget klamt, og vi skal igen have min gode gamle bøfbrasser med. Og det vi skal kvæse, det skal ned i den her kop med lidt mælk og sådan noget, ikke? Og så skal vi drikke det, og så skal det en lækker drink. Så lad os da finde noget i køleren. Okay, nu kan jeg gå ned i køleren. Så finde noget ting, vi kan presse. Jeg gider ikke tage det æg i, så for jeg ikke skal lade i munden. Der er ikke noget her i, tror jeg. Prøv sådan en frikadelle. Fransk sender kan vi også godt lide. Laktosefri mælk, det er egentlig til min lille søster. Jeg kan godt tage noget, når vi kan skummemælk. Flødeskum. Hvor lækkert var. Tomater. Kan vi kvæse. Og tror jeg rummestykke gurk kan vi godt. Tror jeg det. Nej, ved jeg tror faktisk ikke. Jeg skal lige rigtig gøre sådan her. Nej, jeg prøver ikke det, fordi jeg nok kommer til det. Okay, det var det. Og det er klar. Herinde. Mandler. Pizzaen den er ikke ude. Den er indenfor. Lidt ekstra energi.